Du har haft den. Den her? Ja, det giver det samme. Altså, jeg bruger kun halvdelen af den her. Jeg passer bare lidt på, så jeg bruger den. Nu har du gjort dagens motion. Så skifter vi, så smider vi den ud. Ja, det er det. Så det er er der mange derude? Nej, vi har organer fri til. Okay. Perfekt. Solrum, ind i vinduet. Hop! Godt skud! Hahaha! Fedt! Okay, nu har vi hjørnet! Fedt! Ja, der er fedt. Og prøv at skyde, han er sjov. I din sidste video, hvor du skyder efter Brian her, hvor han står her og ikke rammer. Ja. Der rammer du mig i ryggen igennem skummen. Jeg går rundt og sådan, hvad skete der? Prøv at skyde efter mig, han ramte ikke. Ja, han rammer mig i ryggen. Lige igennem skummen. Sygt, men det er lidt lige. Jeg kan ikke nå dig! Ah, hold! Åh, undskyld, Brian, jeg troede, at du kom, undskyld.
i splint? Nej, min bror. Det er den der. Skyd min lillebror! Skyd min lillebror! Skyd min lillebror! Skyd min lillebror!